Martin skal fortelle oss om sirkulærøkonomi og dansk landskapsarkitektur. Spiss ørene, og la oss nok en gang i dag bli inspirert av våre naboer fra sør. Vær så god. Jo, takk. Mange tak for at komme. Jeg hedder Martin Hedevang Andersen. Jeg er indehaver af ORCA, som står for Office for Realization of Circular Landscape Architecture. Jeg er formand for Danske Landskabsarkitekter, og jeg er klimaoptimist. Jeg kommer med en stor tro på, at vi kan løse den her udfordring, men det selvfølgelig kræver, at vi tænker os om, og vi gør tingene anderledes, end vi har været vant til. Og det vil jeg uddybe og prøve at fortælle om igennem det her foredrag, hvor jeg vil lægge lidt vægt og fokus på, hvordan jeg tænker, og hvordan vi tænker, at vi som landskabsarkitekter skal arbejde i fremtiden. Nu har vi jo hørt en masse gode foredrag, og noget af det, jeg kommer til at sige, bliver også en gentagelse, men det er jo fint. Vi er jo her til en konference om genbrug og ombrug, så det tænker jeg sådan set er udmærket, at vi får gentaget nogle af pointerne her. Men der er ingen tvivl om, at vi står i et sted i verdenshistorien, hvor vi står ud foran en masse, hvad hedder det, problematikker og udfordringer. Lad os håbe det, ude af covid-19. Vi er måske på vej ind i en recession. Vi ved, at vi er på vej ind i klimaforandringer. Vi ved, at biodiversitetskollaps også kan sætte et rigtig, rigtig stort, eller er en rigtig, rigtig stor problematik for hele det økosystem, vi lever i. Så med den viden, så er vi jo nødt til at gøre et eller andet, og det er det, som jeg tænker, at vi som landskabsarkitekter kan gøre så godt. Vi arbejder jo med naturen, vi arbejder med det grønne, vi arbejder med naturen i byerne og uden for byerne, og her har vi jo muligheden for at påvirke, hvad er det, og udvælge, hvad er det, der skal til for at styrke den her biodiversitet. Vi arbejder med vandet, vi arbejder med de konsekvenser, som der er ved de her klimaforandringer, som vi oplever, og det er os som landskabsarkitekter, der løser mange af de problematikker, som vi som hele samfundet har skabt for hinanden. Udover klimaproblematikkerne har vi også nogle udfordringer i forhold til, hvordan vi bygger, i forhold til, hvordan vi bosætter os. Og vi har også et socialt ansvar, som vi selvfølgelig skal tage på os. Også fordi, at vi derigennem kan påvirke og få folk til at forstå, at ved at de passer bedre på deres ting, ved at de har det bedre, ved at vi styrker helsen, jamen så får vi også et bedre og stærkere samfund. Og så har vi også en udfordring i forhold til, at vi skal lave mere vedvarende energi. I Danmark har vi haft stor tradition for at arbejde med med vindmøller, og nu begynder solcellerne også at komme og tage noget af alt det areal, som vi jo skal passe på, både i forhold til at give plads til naturen, men også i forhold til at bevare de landskabskarakteristika, vi har. Så energilandskabet, jamen det er også et sted, hvor, hvad skal man sige, vi skal løse denne her klimatiske udfordring, vi har i vores landskab, og hvor vi ligesom de tre andre ting, som landskabsarkitekter, der har en stor rolle, der er vigtigt at spille, og hvor det er vigtigt, at vi gør vores bedste. Ergo, vi som landskabsarkitekter står centralt i at løse de her klimatiske udfordringer, som vi står overfor. Det er et stort ansvar. Det skal vi være klar til at tage på os. Men jeg tror også på, at vi kan. Jeg synes også med øget optimisme efter en god lang dag som i dag, at vi også er et fag, som vil løfte denne her. Men det er i hvert fald vigtigt, at vi holder hvad skal man sige, snuden i sporet og får tilpasset vores projekter, så de kan løse den her udfordring. Fordi vi som landskabsarkitekter, klimaudfordringen skal løses i vores landskaber, og ikke alle mulige andre steder. Det er, som jeg ser det, nødvendigt. Spørgsmålet er så, om vi kan gøre det på en måde, hvor vi også får æstetikken med, hvor vi også får det hensyn til rum og til sted og til natur koblet ind i et og samme projekt. Spørgsmålet er, om vi ikke godt kan begynde at skifte nogle af de materialer, vi traditionelt har valgt, med nogle materialer, der har været i brug en gang før, eller som vi ved holder i lang tid.
Vi skal fra denne her traditionelle system, denne her lineære økonomi, ind i denne her, og videre fra denne her recirkulerende økonomi, som vi er i lige nu, hvor vi er gode til at genanvende, hvor vi er gode til at tage ting og sager, hen i denne her cirkulære økonomi, hvor vi ikke smider noget ud. På et godt skandinavisk, med et godt af skandinavisk udtryk, så har vi et end of waste princip, hvor at vi ikke skal smide noget væk, men hvor vi skal blive ved med at genbruge de ressourcer, vi har taget ud af naturen, vi har taget op af jorden, og vi har taget fra planeten. Og det skal vi på en eller anden måde finde nogle principper for, og nogle metoder til at gøre. Og igen er landskabsarkitekturen et sted, hvor vi kan gå forrest, og hvor vi kan vise de her potentialer. Fordi, nu har jeg en påstand, som jeg synes, jeg kan bakke op, nemlig at landskabsarkitekturen er per tradition cirkulær. Det her er en gade i København, som er en museumsgade, fordi den viser, hvordan det oprindelige gadeforløb i København så ud. Vi har randerne, hvor vandet kunne løbe, vi har vejen, hvor det kørende trafik kunne bevæge sig, vi har fortovene på siden. Men hvad vi også har, det er, at vi har en gade, der er i holdbare materialer, og som nemt kan skille sig igen. Der er ikke noget, der er støbt sammen eller klistret sammen. Det hele er bygget op på en måde, så det kan tages op og flyttes eller lægges igen, når der er brug for en renovering her. Vi har endda Københavnerbænken nede i hjørnet her, som vi er så stolte over, som også kan skilles ad og samles igen og blive brugt til, hvad det altid har været brugt til, nemlig en bænk. Så derfor har vi en værktøjskasse, hvor vi kan gå i gang med at arbejde med. Når vi så kobler det med for eksempel denne her teori omkring cirkulær økonomi, som også blev præsenteret tidligere, med det tekniske kredsløb på den ene side, med alle de grå dele, og med det biologiske kredsløb på den anden side med alle de grønne dele, jamen så har vi jo faktisk et såkaldt match made in heaven, at vi med vores tradition, med vores primære arbejdsmetoder, jamen kan tale os ind i den her cirkulære økonomi. Vi skal selvfølgelig så tæt ind på centrum som overhovedet muligt, her hvor vi ikke skal ud i nogle meget, meget store energiomkostningstunge, principper for at kunne bruge de her ressourcer igen, og heller ind i en virkelighed, som vi godt kender det fra vores fag, hvor vores projekter kan holde i rigtig, rigtig mange år, bare ved at vi sørger for at vedligeholde dem. Det her er en teori, som passer til alle designdiscipliner, og det skal man huske at holde sig for øje. Det vi har gjort, det jeg har været med til at gøre, det er også, at vi har omsat det her til landskabsarkitektur, så det også giver mening for os som landskabsarkitekter at arbejde med det. I stedet for et supplement til det her store og lidt komplekse diagram, har vi defineret i en arbejdsgruppe under Danske Landskabsarkitekter 4 simple principper for, hvordan man kan arbejde med cirkulær økonomi. Det ene er den nære cirkel, hvor udgangspunktet er, at vi skal bruge det, der allerede er. Når vi kommer ud på et site, så er vi dygtige til at analysere og kigge, men vi skal i virkeligheden lidt længere ned og virkelig, virkelig tage fat i alle de komponenter, muligheder, beplantninger, jord, eksisterende belægning osv., der er på sitet. Fordi alt, hvad vi kan beholde inden for projektområdet, skal vi ikke til at transportere rundt, og vi skal altid huske, at vi er et tungt fag, så jo mindre transport, desto bedre. Jo mere vi kan bruge af det eksisterende, jamen jo mindre energi putter vi ind i vores projekt. Den anden cirkel er den langvarige cirkulation, hvor vi skal huske at holde, eller gøre en masse designvalg, så vi kan bruge robuste og holdbare materialer, som holder så lang tid som muligt, som gør, at projekterne de lever så lang tid som muligt. Jeg ser gerne, at projekterne holder mere end de her 60 år, som bliver nævnt. Men hvis de ikke gør, så skal vi i hvert fald sikre os, at vi kan skille dem ad, at vi kan vedligeholde dem, og at vi kan udskifte dele, så vi i stedet for at skulle starte forfra, når projektet er slut, kan bygge videre og kan bygge om på det projekt, som vi har startet allerede i dag, eller for 10 år siden, eller for 30 år siden. Den tredje cirkel er den gentagne cirkulation, hvor at når et materiale har endt sin levetid, for det kan ske, at det ikke kan mere,
københavnerbænken for eksempel kan træsædet være rådnet væk, jamen så skal vi arbejde og designe ud fra en metodik, hvor at vi kan, hvad hedder det, forlænge levetiden ved at lave nogle små ændringer, ved at lave en repression eller lignende, og dermed kan flytte materialet tilbage op højt i affaldshierarkiet og tilbage ud i virkeligheden, hvor det kan bruges igen. Og den sidste cirkel, det er de rene cirkler. Det er her, hvor vi skal undgå at lime og støbe fast, så vi ikke kan skille tingene fra hinanden, og vi er nødt til at arbejde med meget, meget store maskiner for at ødelægge det, som vi har bygget. Hvis vi derimod kan tage det op næsten med hånd, jamen så har vi en mulighed for at kunne bruge det, eller så har muligheden for, at vi kan genbruge det meget, meget nemmere. Kan vi samtidig også reducere mængden af kemi, vi bruger, jamen så har vi et landskabsprojekt, som hvis påvirkning af miljøet er så lille som overhovedet muligt. Som sagt, så arbejder vi meget i de her hårde flader, og vi har mange udfordringer og problematikker, når vi laver et landskabsprojekt. Det her er forpladsen til Folketinget i København, til forpladsen til Christiansborg, hvor den primære opgave var at løse en terrorsikringsproblematik. I stedet for store hegn og rottweiler og hvad ved jeg, jamen så valgte man denne her mere naturbaserede løsning. Arh, det kan man ikke kalde den. Men man valgte en materialitet, som var naturbaseret, og som baserede sig på de her store kugler, som danner en halvcirkel rundt om og sikrer, at hverken tanks eller deslige kan køre pløje lige igennem her. Men ud fra et cirkulært princip, så hvis vi kigger bort fra de store cirkelformede kugler, så valgte man også at genbruge hele den eksisterende belægning. Og det kunne man, fordi at den var lavet med ubundne fuger. Der var ikke noget, der var klistret sammen med lige og deslige. Så derfor kunne man tage hver enkelt sten op, og så kunne man lægge det igen. Det krævede selvfølgelig en masse arbejde med at måle op og tænke redesign ind, og man var også nødt til at supplere nogle materialer, men det var sådan set en af de muligheder, man gjorde. Så det her er et eksempel på, hvordan, når vi bevæger os inden for det grå, at vi kan arbejde cirkulært, især hvis vi allerede i designfasen tænker os om, undersøger, hvad der er, og bruger de ressourcer, der er derude, og undgår at ødelægge noget for fremtiden. For hvad ved jeg, 50 år, 70 år, så skal det her måske igen laves om, og der har landskabsarkitekten for 5 år siden gjort en kæmpe forskel for den kommende landskabsarkitekt, fordi at den kommende landskabsarkitekt igen kan bruge de her materialer og sætte dem på en ny måde, når de ikke er klistret sammen med cement og deslige. Vi skal også tænke os om, når vi arbejder med det grønne. Vi skal selvfølgelig sikre i vores projekter en stor biodiversitet. Det er vi nødt til. Det er også bydende nødvendigt i forhold til de klimatiske udfordringer, vi står overfor. Men måske, og det er lidt det, jeg prøver at fortælle med det her billede, måske skal vi også være bedre til at fortælle til at putte noget langsomhed ind i vores anlæg, og fortælle vores kunder og fortælle brugerne af vores anlæg, at natur tager tid, og natur godt må se lidt småt ud i starten, og det faktisk er en glæde at se tingene vokse og blive større osv. Fordi hvis vi gør det, og hvis vi går ind og planter mindre, hvis vi går ind og planter hjemhørende, hvis vi stopper med at importere, det gør vi i hvert fald meget i Danmark, importerer rigtig meget fra Tyskland og Holland. Hvis vi stopper med de ting, jamen så begynder vi også at arbejde os ind i en beplantning, som er mere ressourcebesparende. Og hvis vi kan kombinere det ressourcebevidste valg med det biodiversitetsvalg, jamen så begynder vi jo at slå to fluer med et smæk. Så tror jeg, og det tror jeg er noget af det vigtigste og huske, når vi snakker cirkulær økonomi og cirkulær landskabsarkitektur, det er, at vores indvirken og vores valg i designfasen, de strækker sig ud over hele livstiden for et projekt. Og driften og hvordan vi passer på, og hvordan brugerne forstår og passer på vores landskaber, bliver en vigtig nøgle i det her. Jo bedre muligheder vi kan give driften for at passe vores anlæg, jo større chance er der for, at de overlever i den hensigt, eller hvad hedder det, består i den hensigt, som vi havde tiltænkt fra starten af. Så jo tidligere vi kan få driften ind, og jo længere tid vi som landskabsarkitekter kan blive projektet og
yde rådgivning på, hvordan passer vi de her anlæg? Hvordan sikrer vi de intentioner? Hvordan arbejder vi med de ting, som ikke lige gik, som vi kunne forudse? Jamen, jo større chance er der for, at de her anlæg de lever op til de forventninger, og måske endda bliver bedre, end de var, da vi startede med at planlægge dem. Og sidst, men ikke mindst, så kommer vi jo ikke udenom, at fra tid til anden er der anlæg, der skal pilles fra hinanden. Men der håber jeg, at fremtiden ikke kommer til at se sådan her ud, men i en helt anden grad kommer til at være kraner og ikke nedbrydningsmaskiner, der tager elementer og flytter dem fra sted til sted, fordi at de her elementer de stadigvæk har en værdi, fordi de er designet på en måde, hvor det er muligt, og fordi at vi ikke har den her mulighed. Det er ikke sikkert, at vi har de naturressourcer, der skal til, at vi kan flytte, ødelægge, rive ned, som vi gør den dag i dag. Det er meget, meget muligt, at vi er nødt til at se ind i en ny virkelighed, hvor vi i højere grad er nødt til at passe på de ressourcer, vi bruger. Vi ser nok også ind i en ny virkelighed, hvor det ikke er gratis at forurene, hvor der kommer afgifter på CO2 og CO2-udledning. Og derfor så er vi nødt til at tænke anderledes med den måde, hvorpå vi bruger vores ressourcer. Og derfor så det er måske en motorvejsbro kan godt være, at den bliver svær at pille fra hinanden i puslespilsbrikker. Men hvorom alting er, så tror jeg, at der bliver længere mellem denne her slags nedrivningsprojekter og meget mere fokus på de selektive nedrivningsprojekter i fremtiden. Nå, lidt om min egen praksis. Jeg har arbejdet med cirkulær økonomi i 7 år. Vi har lavet en lang række projekter, innovationsprojekter osv., og det her er det næste element i det her oplæg. Der vil jeg fortælle lidt om nogle af de projekter. Vores hidtil største landskabsprojekt var en 7.000 kvadratmeter stor midlertidig bypark for By og Havn, en af de store aktører i København, som udvikler både i Nordhavn og Ørestad og så videre, og som har haft driften af Københavns Havn i mange år. Det bliver en vigtig point i det her. De havde en drøm om at få taget nogle af deres byggegrunde, som først skal bygges om mange år i fremtiden, og gjort dem til et attraktivt naturelement, for naboerne så naboer og beboere i området kunne komme ud og bruge dem her, i stedet for de bare lå som triste, grå byggepladser og ventede på, at der kom noget byggeri. I sådan et projekt så havde vi ikke verdens største økonomi, så vi var nødt til at gå ind og se på, jamen, hvad var der af ressourcer på stedet derude. Der var ikke mange, men der var en masse vækstmedier af forskellige slags, primært råjord og stabil grus. Og det gik vi så ind og arbejdede med og modellerede et helt landskab på de her tre byggegrunde, så vi ikke tilførte ny jord, eller i hvert fald tilførte et minimum af ny jord til det her sted. Så var der et stort ønske om at komme ud og arbejde, eller komme ud og plante og være i naturen igennem sådan et urbant urban farming projekt her. Og i det, jamen, så var vi nødt til at køre noget muljord ind, så man kunne plante i. Men for at lave den her organisering af det her, jamen, så var vi heldige, at By og Havn havde et stort lager af materialer. Så derfor så valgte vi at genbruge de her store betonfliser, som ellers var blevet gjort klar til at blive kørt væk, brudt ned, smidt ud, til at lave de her slyngede stier ind mellem de her haver, som har skabt subjektive organisering, og som har givet nogle muligheder for at bevæge sig rundt, også når der var relativt vådt derude. Det har vi lagt oven på det her grundlandskab, vi har lavet. En sidste fordel, vi havde af at arbejde sammen med en bygherre, som havde et relativt stort ressourcelager, jamen det var muligheden for at genbruge nogle af de mange granitsten, som de havde taget op fra mange års drift af havnen. Så hver gang, at et nyt byggeri er opstået i Københavns Havn, jamen så har de gemt de her kajkanter, og dem ved hjælp af et relativt simpelt design fik vi upcyclet til at blive til de her robuste bænke, som vi har sat herude.
DNA foregår relativt simpelt. Der er blevet sat eller monteret et stålelement, og på det er der blevet monteret et træsæde, og alle tingene kan tages fra hinanden, så når det her ikke skal være mere, jamen så kan tingene blive delt ned i fraktioner og blive sorteret som henholdsvis træ, jern og granit. Det er også et møbel, som forhåbentlig skal holde længere tid end projektet derude, og derfor kan blive flyttet rundt og indgå i nye andre sammenhænge. Ja. Det sidste, vi arbejder med herude, og det er lidt svært at se på de her billeder, men det var selvfølgelig vegetationen. Og der arbejdede vi igen med nogle principper om at prøve at se, hvor langt kunne vi komme med frø og med stiklinger, og med det eksisterende vækstmedie, som var herude. Og det er blevet det her sådan lidt sådan lidt rå anlæg, hvor vi desværre havde nogle udfordringer i nogle områder med at få tingene til at sætte sig. Vi er tæt på et meget, meget stort naturområde herude, som vi selvfølgelig har prøvet at forsøge at udnytte ved at lade jorden stå bar forskellige steder, hvor frøene har kunne flyve ind på vores område. Samtidig med, at vi har sået ind med udgangspunkt i den eksisterende natur herude. Men vi har haft den simple udfordring, at det blæser rigtig meget herude, så rigtig mange af de frø, vi havde fået sået ud for hånd, de var simpelthen fløjet væk. Så vi har over et par sæsoner arbejdet intensivt med at få det her projekt til at blive rigtig grønt. Men i udgangspunktet var, som sagt, vi planter for frø, vi planter stiklinger, vi planter ting, som er relativt hurtigt voksne, som er relativt robuste, og vi prøver at undgå at have de her store, tunge beplantninger, som alligevel skulle fjernes inden for en overskuelig årrække, simpelthen for at begrænse vores miljøpåvirkning i anlægsfasen. Og det er et princip, som jeg tror kan blive rigtig, rigtig gunstigt i projekter, som også har igen en lang levetid, eller skal have en lang levetid, fordi at vi igen minimerer vores CO2-forbrug i anlægsfasen, men i modsætning også kan vinde på det i driftsfasen, og den vej igennem få lavet de her pluslandskaber, som jo er CO2-positive, CO2-negativ må de være, og som kan bidrage positivt til den her transformation. Nu skal jeg se, at tiden ikke løber fra mig. Ja, det er det sidste billede her, hvor man i ly af vinden kan sidde og nyde den her fine natur, hvordan man kan se, hvordan vi blandt andet har arbejdet med at skabe de forskellige rumligheder, simpelthen ved at arbejde med terrænet. Jeg tror, at jeg springer hurtigt videre. Det er et projekt, et udviklingsprojekt, vi har lavet sammen med en lang række aktører, hvor vi arbejdede på at skabe et alternativt grusmateriale, belægningsmateriale ved hjælp af et restmateriale fra en eksisterende produktion, hvor man både knuser beton og knuser tegl, og det har vi så identificeret og fundet ud af, at det passer faktisk meget godt i sine tekniske kvaliteter til at bruges som grusmateriale. Og det har vi fået lagt ud her på en parkeringsplads som et alternativ for konventionelt stimateriale. Og haft nogle rigtig, rigtig fine resultater ved, og prøver nu at få skubbet ud i branchen. Men vigtigt for os her var at skabe et materiale, som kunne være et alternativ til det vi bruger normalt, og som kan være et noget, som var affald, men som kan få en værdi i stedet for. Så vil jeg egentlig bare slutte af med det her billede, hvor min pointe er, at mange af de her ting, som vi skal gøre, dem kender vi faktisk godt i forvejen. Og mange af de ting, der skal til for, at vi kommer i mål med de her klimatiske, i forhold til de her klimatiske udfordringer, vi har, jamen, det er noget, vi kender i forvejen. Så meget handler egentlig om at gribe de store, lavt hængende frugter, som er, i stedet for at jagte de små, og så ændre vores
processer, metoder osv., til nogle af de ting, som vi kender, som vi har gjort, som vi har været vant til, og som ligger i vores værktøjskasse, og som giver mening. Så min sidste pointe her vil være netop at gribe de lavt hængende frugter, frem for at gå efter den lille, højt hængende, meget tekniske løsning deroppe. Tag fat i noget af det pragmatiske, der er som mulighed. Og en sidste ting, som jeg lige vil gøre reklame for, det er en publikation, som jeg har været med til at skrive, som hedder Cirkulær økonomi i landskabsarkitekturen. Det er på vegne af Danske Landskabsarkitekter, hvor vi har skrevet og fundet, skrevet den her metodik, som jeg også nævnte tidligere, med de her fire cirkler, og fundet en række eksempler, alle fra Danmark i første omgang, på hvordan man kan arbejde med de her principper i forhold til at skabe de her cirkulære landskaber. Publikationen er lige blevet opdateret. Den, I ser her, er anden udgave, og den er også blevet oversat til engelsk, hvis man heller vil det, og kan findes på Danske Landskabsarkitekters hjemmeside, hvor I kan se en række af de projekter, som i en eller anden grad arbejder med cirkulær økonomi og har gjort det her i løbet af de sidste 5-10 år i Danmark. Så det er sådan set bare en lille reklame for den her publikation, som vi har lavet. Ja, og det tror jeg var ordene.